Paraply. Paraply? Ja. Ubåd. Ubåd, er du dygtig? Jordbær. Jordbær. Flot. Ja, det smager nemlig dejligt. Der bliver så røg. Hvad er det? Æbe. Æbe, der spiser banan. Hvad er det? Telefon. Telefon, ja. Hotdog. Hotdog, den kunne du godt. Trumme. Trumme. Foto. Foto. Æbe. Banan. Vindbo. Vindbo. Kiku. Kenguru. Ja. Kanin. Flyver. Hvad siger du? Flyver. Kanin. Og flyver, ja. Undskyld, du får en. Ku. Og en ko. Sko. Sko, ja. Får. Får. Ballon af fe. En ballon, der kan flyve op i luften. Appelsin, ja. Og hvad har vi her? Skib. Skib. Pære. Pære. Kaffe. Kaffekan. Gris. Høne. Gris. Gris. Høne. Helikopter, det er rigtigt. Fjernsyn. Fjernsyn. Æble. Æble. Bold. Bold. Giraf. Giraf. Ja, det må svære. Is. Tomat. Tomat, ja. Cykel. Papegøje. Skib. Skib, ja, du er dygtig. Suppe. Suppe. Og bil. Ananas. Og ananas. High five! Ja, yeah, du